Du kan komme ind. Så det er denne bruser. Denne bruser. Nogle gange tænder jeg den. Nogle gange virker den. Nogle gange virker den ikke. Der kommer vand. Der kommer ikke vand. Nogle gange har jeg travlt med at komme på arbejde. Det er nok en modstand, der er gået, ikke? Du kan tage den ud og skifte den. Og min søster sagde, at du allerede har repareret flere bruser, så... Ja, men kun en ekstern, ikke? Men det er nemt. Bare tage den ud og skifte modstanden. Men modstanden til denne bruser er dyr. Men var modstanden ikke kun for, at vandet ikke skulle komme ud? Nej, modstanden er kun for at opvarme vandet, ikke? Modstanden... Men det er fordi nogle gange... Modstanden til at opvarme vandet. Nogle gange drejer jeg, og der kommer ikke vand ud, se. Der er en, der kan ikke. Nu kom der vand. Det ser ud som om jeg lyver, vidste du det? Problemet er ikke med opvarmningen. Problemet er med vandudløbet. Begge steder. Jeg har allerede råd. Jeg råd her sådan bagved, ved du? Jeg er råd bagved, råd her. Se lige her, jeg bliver ved med at rode her, sig. Er du bange, hva'? Fordi se, jeg forstod her, mens jeg rører ved dig. Se Stop. nu her. Jeg er forvirret her. Se, du har gummi på. Godt, at jeg kan se her. Så du ikke forstod. Stop med at rode der. Gå væk. Fjern hånden derfra. Fjern hånden derfra. Så tager du... Tag hånden derfra. Gud, hvor farligt. Vil du have, at min søster skal blive single, Inge? Er det det, du vil? Ja, nej. Der er ikke, forestil dig, her er det, skaber sådan en bruser. Nej, du vil. Hvis jeg går, vil du også ikke. Fordi jeg rører ved dig. Stop, stop, stop. Kom her. Nej. Kom her. Nej, jeg vil stadig gifte mig, finde en fyr og ordne det her for mig her. Se. Og her sætter du, at der er lækage. Ikke, der er lækage, men her er der også her. Se. Men jeg er ikke blikkenslager. Jeg roder med det forkerte sted. Ups. Jeg kæmper her. Au. Hvad skete der? Mit knæ. Hvad er der med det knæ? Du ved, at jeg træner og slutter. Gjorde det ondt? Se, det fungerer her, så vidt jeg kan se. Hvad er problemet? Hvorfor kaldte du mig herhen? På grund af det virker den ikke hele tiden. Nu er det, og hvad skal jeg gøre? Ordne det for mig. Det Bliver tegnet sådan. Men det er allerede under, lad os runde. Men det er ikke hele tiden. Nogle gange så går jeg på arbejde, og der kommer ikke vand, selvom det allerede har regnet. Så problemet er registreringen her uge, så fix det for mig. Jeg ved ikke, hvordan man skifter registrering her. Jeg er ikke blikkenslager. Jeg ved, hvordan man skifter modstand. Jeg ved, hvordan man skifter bruser. Min søster sagde, det her er et rør, det her er en blikkenslager. Jeg er ikke en blikkenslager. Det her kræver, at man bryder væggen. Det her der er brug for en speciel skole til det. Ved du alt, hvad du har brug for? Jeg ved det, fordi jeg ved det. Der er en butik, der lejer ud. Du skal bare lege. Det bliver et stort arbejde, der er ikke... Wow, jeg betaler. Men det er ikke et spørgsmål om penge. Spørgsmålet er, at jeg ikke har lyst til at gøre det. Jeg vil betale. Det er meget arbejde at skulle bryde det her op. Jeg vil sige til min søster, du bliver nødt til at cementere det igen. Og jeg vil fortælle det til min søster. Min søster sagde, at der er en vandregning, der er forsinket. Og du vil ikke ordne bruseren. Hvad synes jeg? Du er meget macho. Sikke en snyder. Jeg er forsinket, men det er kun én. Jeg skal bare forsinket 3. Alle brasilianere gør det. Nej, det er da ikke sådan. Ordne det der for mig. Vær venlig. Jeg har brug for at tage et bad. Jeg vil ordne det, men ikke. Men se her, hvad jeg gjorde ved denne ting her af nervøsitet. Jeg brækkede det endda, vidste du det? Fordi jeg var her, prøvede at tage et bad, og jeg var forsinket, vågnede forsinket, folkens. Og Gud, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Jeg sværger til dig, jeg gjorde sådan her. Hvad skal jeg gøre? Dette her løsrev sig ikke. Okay, jeg gør det, men jeg vil ikke kun have pengene til vandregningen. Nej. Men vil du også have penge til elregningen? Internet. Og flere ting, ikke? Folkens, du er en del af familien. Du er min svoger. Og andre ting, ikke? Hvorfor? Kan du betale med Pix? Mere piks? Ja. Mener du det seriøst? Logisk. Lad os gøre det med Pix.